Velkommen til Fup eller Fakta. I dag der har vi valgt at sætte fokus på programmet Bag Borgen. Jeg har inviteret to eksperter ind for at svare på det. Mikkel, prøv kort at redegøre for, hvordan den her situation den udvikler sig. Der skal dannes en ny finanspolitik til år 2014, og Socialdemokraterne de vil gerne i starten lave den sammen med Enhedslisten, men de kan dog ikke blive enige, og så siger Enhedslisten nej tak, og så prøver ligesom at presse Socialdemokraterne til at acceptere deres krav, men til sidst ender det så med, at Socialdemokraterne går til en blå blok i stedet for at danne finanspolitik. Ja, problemet er, at Enhedslisten vil gerne have en lov indført om, at de ældre skal have mindst 2 bad om ugen, og det vil regeringen ikke gå med til. Nana, hvad får Johanna Schmidt-Nielsen ud af at stille op i det her program Bag Borgen? Man kan sige, at hun sætter jo sig selv og hendes parti i bedre lys, og hun bruger meget spin på det, som Mikkel kommer ind på senere. Men at hun sætter sig selv i bedre lys og siger, at det er regeringen, der er de onde her, og det er Enhedslisten. De vil gerne samarbejde med regeringen, men de kan bare ikke blive enige om det. Så de sætter ligesom sig selv i bedre lys, og hun siger også i interviewet, at regeringen er trukket meget over til højresiden i forhold til, hvad de var, da de gik til valg. Yes. Hvad får de så ud af det i forhold til den her målingsmodel? Der kan man sige, at der kører de både på opinionsfaktoren, det med, at de får popularitet, og så også personfaktoren med, at de får mere troværdighed og sympati ved at være med i det her program. Amdi, hvilken spændetaktik har Johanne valgt at bruge? Jamen, hun har valgt en proaktiv, lidt offensiv spændetaktik, da hun hele tiden prøver at fastholde sit budskab. Det som Nana sagde med, at det er ikke Enhedslisten, der er noget galt med, det er de andre, Socialdemokraterne og SF, der er gået over mod den blå regering, og derfor er hun offensiv proaktiv. Samtidig så timer hun det også godt, lige da de har lavet finanspolitikken, laver de deres eget pressemøde, og ligesom at forklare deres side af sagen. Det er dog måske lidt defensivt, når man har organiseret interviews, men for det meste så er hun offensiv.